Endnu en gang så er vi tilbage med nogle elite rewards her på kanalen. Ligesom vi åbnede dem for Merns teknisk set i sidste uge, men faktisk i går. Så er vi altså igen tilbage nu. Vi skal altså åbne pakker fra en venlig sjæl ved navn Mikkel Hønhold, der skrev til mig på Twitter, om jeg havde lyst til at åbne hans elite 3 rewards. Det har jeg selvfølgelig, så jeg sagde ja tak. Kæmpe skud til ham selvfølgelig. Som altid, så ved I, der er et link til hans Twitter nede i beskrivelsen. Gå ind og follow, smid et hej fra Kravsfyrene af, som tak for, at vi selvfølgelig må få lov at åbne hans rewards her på kanalen. Starter lige ud med hans Division Rivals rewards først. Han har ikke spillet det, så han har kun fået rang 4. Derfor så får han også bare 3 premium spiller guldpakker. Så ja, det er jo fint nok. Ikke nok med det, så kan vi se, at han har faktisk gemt 2 premium Team of the Week pakker fra en tidligere elite, som han har gemt til den her uge, hvor der jo rent faktisk er et rimelig godt Team of the Week. Så ja, det gør det jo lidt federe. Anyways, vi starter ud med de her premium spiller guldpakker igen. Hvis der ikke er noget godt i dem, så hopper vi bare lige lidt af legend over. Men altså, det kan være, at vi får noget godt. Lad os se. Først og fremmest, det er lidt svært at se, når det er sådan her, om det er et board eller hvad det er. Det ligner i hvert fald, ja, det er et board, okay. Det er Mexico, er det... Nå, det må være... Okay, det... Nå, okay. Ja, jeg så og tænkte, om det var Lozano, men han er jo heller ikke... Han er ikke 83 rated. Det er Carlos Vela fra Los Angeles... Jeg kan ikke huske, hvad de... Hedder den bare LAFC? Det tror jeg faktisk, det gør. Oh well. Ikke det helt store. Ligger der noget resten af packen? Måske det kan være, der er et eller andet decent... Nej, ikke rigtigt. Hopper ind i det næste her i stedet for, om det kan blive lidt bedre måske. Krydser fingre. Lad os se, hvad det bliver til. Det er noget blot. Okay, det er ikke en walkout desværre. Okay, det er Chile. Okay, Alexis Sanchez. Hey, Alexis Sanchez Champions League kort. Oh well. Det er noget i hvert fald. Ja. Det kunne, altså, det kunne være fedt, hvis det var en walkout, der også lige kom frem der. Det er selvfølgelig et board, ja, fordi at det er Champions League kort, men... det var altså, han går nok ikke for... Jeg tror ikke, han går for noget som helst overhovedet, faktisk. Men altså, hey... Resten, nej, heller ikke noget specielt der. Skal vi lige hurtigt tjekke, bare lige for en god ordens skyld. Nej, der er ikke noget der. Og så er det selvfølgelig blevet tid til Food Champions Rewards, så vi kan se åben, eller han blev i hvert fald lige det 3 den her gang. Og det giver altså 3 player picks, 1 premium team of the week pack, 100k pack, 70.000 coins også. Ikke dårligt det der. Og så har han jo som sagt nogle andre premium team of the week pakker, han har gemt fra tidligere uger. Det kan være, at han har fået elite 3 et par uger i streg, og så har han selvfølgelig bare gemt dem op til nu, hvor vi så skal åbne dem alle sammen på samme tid. Så det er selvfølgelig... Det er god stil. Starter ud med det første player pick her. Let's go, EA. Kom så. Kom. What? What? Hvad er det der? Ha! Der er lige 2 81 rated, 1 80 rated, og så en 76 rated og en 75 rated. What the hell, dude? Okay, han siger, vi går med Herman. Ja, det er sådan set fair nok. Det er jo sådan lidt at vælge mellem pest eller kolera, det der. Hopper videre. Kom nu, EA. En Robertson. Let's go. Det er faktisk vildt. Robertson, Alex Tejes er også decent. Jeg havde 100% gået med Robertson her, i hvert fald et sindssygt kort der at få på venstre bakken. Det er fandme ikke dårligt. Godt, vi lige stepper det op fra det lorte player pick, vi fik før. Det her, det er fandme i orden. Han siger faktisk, vi går med Tejes. Okay, wow. Den havde jeg ikke regnet med. Man kan sige, kortet er jo teknisk set bedre, men det er bare Robertson en bedre liga. Men altså, fair nok. Jeg kan godt forstå, at han går med Tejes selvfølgelig. Det er også et... Det er jo egentlig et meget godt kort at have på venstre bakken, fordi hvis du bare får et enkelt gul link til ham, ja, så kan du køre ham på 8 kemi, og så er det jo faktisk et vildt venstre bakke kort, du har der. Så fair nok, jeg kan godt forstå ideen med det. Okay, hopper ind til det sidste her. Kom nu. Igen, what the hell is this, man? Hvad er det der? Han siger, vi går med ham. Ja, jeg hænger lyst til at prøve at udse hans navn, men det er selvfølgelig fair nok, så får han endnu en 81 rated. Det er den højst rated ud over Herman, så han har i forvejen, så... Oh well. Ja. Ej, en nice taste of decent. Det kunne være meget bedre. Og så er det blevet tid til de her sjove pakker her. Vi starter selvfølgelig lige ud med en 100k-pack, inden vi går helt ind til de her Premium Team of the Week packs. Lad os se, hvad det bliver igen. Det ligner, okay, i hvert fald et board. Så langt så godt, det bliver en walkout også. Det gør det desværre ikke. Kun et board, nice med. Okay, Danmark? Hva? Okay, det er Kasper Schmeichel. Ja, selvfølgelig. Jeg synes til at sige, hvad er der overhovedet af boards udover Eriksen, som er gået fra en walkout, og så er der Kasper Schmeichel, som, ja, så er det eneste board udover. Så okay, ja, det er en 3-fish rated. Det kan sgu godt være bedre end det en 100 kopæk, men igen, det er heller ikke det handler om her indtil videre. Der ligger heller ikke noget sådan specielt i resten af pakken, desværre. Nej, ikke rigtig faktisk overhovedet. Så er det altså blevet tid nu, mine damer og herrer. 3 af de her Premium Team of the Week pakker. Vi skal simpelthen få noget godt her. Ved I hvad, inden vi går ind i dem, så vil jeg lige hurtigt vise... Jeg har faktisk glemt at vise hans hold frem. Det gør jeg også lige hurtigt. I kan se det her. Jeg ved ikke, om det her det er hans hold, om det er bare noget, han har eksperimenteret med.
Det er nok hans hold, det her hold derop. Der er godt nok Mbappé og Son, CDM, og han kan Ronaldo angribe, og Fabinho højre med. Ja, okay. Når man virkelig går op i, at man skal bruge nogle bestemte spillere for, og man skal bruge dem på nogle bestemte pladser for Hulkemi og sådan noget der. Det er, okay, fanden, det rater jeg. Stadig decent hold, selvfølgelig ikke så meget at komme efter der. Jeg vil bare lige hurtigt vise det frem, fordi det har jeg gjort med de andre også, så synes jeg er fair nok. Men vi skal selvfølgelig ind og kigge på Team of the Week. Vi har det altså her. Det er altså ikke for sjovt, det her, boys. Vi har en Chesney, det er okay, der er Ricardo Pereira, Robertson, Alex Telles, Van de Beek, måske går for et eller andet, det ved jeg sgu ikke, det hele man gør, Nainggolan, Lewandowski, der er en Payet også, og så er der selvfølgelig the main man, Lionel Messi. Så lad os have det her, first pick, let's go EA, lad os gør det, please. Vi skal have noget ordentligt her for en gang skyld i de her Food Champions Awards her. Fordi det har sgu ikke været heldigt de gange, jeg har åbnet. Det er selvfølgelig en walkout. God start, og det er... Hey, det er Scotland. Det er Robertson. Det er faktisk en fornuftig nok start. Jeg ved ikke, hvor meget han går for, men jeg kunne forestille mig, at han er okay meget værd faktisk. Fordi igen, god liga. Han er jo basically den bedste venstreback, du kan få, er han ikke? Lad os se, Robertson. Inform 86. Hvad går han for? Han går for 180k. Det er fandme i orden. Det er stærkt, det der. Det er fandme i orden, EA. Det kan være, der gemmer sig noget ekstra lækkerier indvandrer. Nu får vi at se. Først og fremmest, der er... Nej, okay, det var der så, det var der så ikke. Okay, men en Robertson. Let's go. Det var jo ikke nogen helt dårlig start her. Der er spørgsmål, om vi kan keep it up, eller om EA så nu siger, så nu har de fået deres gode spillere. Nu dropper vi den her. Vi får at se. Ingen gang en walker. Det er god damn. Det er fandme... Uha. Det er ikke godt. Målmand fra England. Hvem er det overhovedet? Det er Ben Foster. Uff. Ja, så det var det, jeg snakkede om der, at EA så sådan lige har sagt, okay, ved I hvad, vi har givet dem noget godt nu, lad os bare sige fuck dem for resten af pæksene, hold nu kæft, mand, få en kappa, ja, det er faktisk et godt kort, for det skal være løgn på højre bakken der, 3 mil, ja, okay, nej, ikke det bedste. Sidste pakke, vi har her, kom on EA, ikke skuff os nu, vi vil se en Messi, vi vil se en Lewandowski, bare et eller andet af det, please bare en walkout i hvert fald, så langt så godt, for at se her, det er Holland, er det Van de Beek, det er Van de Beek, okay, han er 84 rated, okay, altså hans kort er jo decent, men jeg tror bare ikke, at han går for noget, fordi igen, det er jo ikke fordi, det er sådan vanvittigt kort, man siger, wow, det er sådan helt over the top, og så er det også en dårlig liga, og ikke ligefrem den bedste nation, desværre. Jeg ved ikke engang, kan der ligge noget godt indenunder, det kan der sgu engang rigtigt. Der ligger en Boanga, og der ligger en Desers. Okay, jeg ved ikke, kan vide, om han går for et eller andet, for det big, det gør han ikke engang. Han går for, ja, 23,5k er der budt på ham der. What? Hvorfor er der budt det, når man kan køre ham for næsten 19k der? Nah. Oh well, det er ikke min business. Altså hey, jeg vil sige, vi fik Robertson, og det er også det, han skrev til mig over Twitter her, Mikkel. Vi fik Robertson, og det er jo... Ja, altså, når man tænker på Team of the Week, der er, så er det der, hvor man siger, at det kunne sgu godt have været bedre, men det kunne så også have været meget værre, så ja, det er, hvad det er. Jeg tror, det er fint nok. Ikke nok med det, så har my man altså også lige sagt til os, ved du hvad, Kraus, vi skal sgu lige have en af de her Food Champions luksusopgraderinger med, basically, hvor du bare sender 11, røde spillere ind, og så får du en garanteret 86 plus player pick. Så det synes jeg igen kæmpe skud til ham, for det er virkelig god stil. Så lad os bare komme ind og få valgt spilleren. Vi har det altså her. 1 ud af 3, 86 plus rating Food Champions pick. Vi har set, hvor scam de her faktisk kan være, så ja, jeg forventer ikke det helt store. Nu får vi at se. Lad os forbinde i det. Lad os se, hvad det bliver til. Og der kommer, wow, okay. Enten en Nainggolan eller en Kai Walker, dude. Kai Walker inform. Det var ham i sidste uge, som Mjernes virkelig, virkelig prøvede at få, som vi så desværre ikke rigtig fik. At han får ham her, jeg ved godt, det er så fucking til grin, at det legit er alle tre 86 rated, når det er en 86 plus. Det er bare sådan lidt, ja, altså, EA, ja, jeg ved det ikke. Chancen for, at du får noget godt her, er virkelig, virkelig lav, men at det så rent faktisk er en Kyle Walker, det er faktisk virkelig, virkelig godt, i forhold til, at han kun er 86 rated. Så, hey, I'll take it. Det var altså det for de her Food Champions Awards. Igen, det her lys her i baggrunden, jeg får simpelthen spat af det, og jeg tror simpelthen, det vi egentlig bare skal gøre, det er bare at hænge nogle mørke gardiner op bagved, fordi så kommer lyset igen og forstyrrer kameraet. Jeg synes da, det er vildt, at det kan forstyrre så meget, fordi når jeg kigger bagud, sådan her i virkeligheden, så er det faktisk ikke så slemt, men det ser værre ud, end det er på optagelsen. Sådan er det. Udover det, så er jeg altså gerne at sige en tusind tak, fordi er I simpelthen alle sammen. Hvis I har en nyt video, så glem endelig at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.
Og med det, så var det altså det for de her Food Champions Rewards her. Jeg ved godt, det er primært faktisk kun det, jeg har uploadet her på det seneste. Det er selvfølgelig ikke, fair, fordi det er ikke det, jeg vil bygge min kanal på. Det skal ikke bare være ren Food Champions Rewards, fordi det bliver også lidt kedeligt i længden. Og det er også bare sådan begrænset, hvor spændende det faktisk er at sidde og se på. Så jeg arbejder på at få noget andre video ud. Jeg har set jeres kommentarer med, hvor kongen af Premier League bliver af. Og jeg kan forsikre jer alle sammen, om jeg har ikke glemt den serie. Trust me, jeg kommer til at uploade den igen. Hvornår det bliver, forhåbentlig inden for meget få dage i hvert fald, men nu må vi lige se på det. Men jeg vil bare lige bruge den her outro til bare lige kort og forsikre jer altså om, at det er ikke fordi, jeg har lagt den bag mig fuldstændig, fordi jeg har selvfølgelig fuldstændig ambitioner om, at vi skal afslutte den, så bare roligt. Hvad der ellers kommer på kanalen, det ved jeg ikke, det må vi se på med tiden, men det skal selvfølgelig være noget andet end Food Champions Rewards. Jeg har ikke rigtig spillet FIFA så meget her på det seneste, det er derfor, jeg kommer ikke til at spille Food Champions den her weekend her, hvilket er lidt ærgerligt. Jeg vil rigtig gerne prøve at gøre det noget mere, fordi der var faktisk sindssygt god support, når jeg lavede de der Food Champions recap videoer, så jeg vil helt sikkert prøve at se, om jeg kan gå lidt mere op i det fremover. Men altså, det tager vi den tid. Nu er videoen her for i dag, og nu ved I også, nu har I fået en update fra min side af, hvad I kan forvente her på kanalen, så yes, så er der styr på det. Udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind tak, fordi at I som alle sammen. Hvis I har en nyt video, så glem endelig ikke at gå ned og smid like på den. Subscribe til I som er. Og vi ses.